kalde det heilpraktik eller helhedsbehandling i mange år. Jeg er svensker, og jeg har arbejdet rigtig meget med kroniske sygdomme i alle år. Det kan være alt fra depression og sorg og overvægt og undervægt og anoreksi og alle forskellige ting. Men tilbage til lidt, hvad jeg arbejder med. Jeg arbejder lidt, lidt forskellige ting, som jeg har hold. Til eksempel, man kan komme på et hold, der man lærer lidt af forskellige ting om sygdomme og om, hvordan man skal spise. Men meget af det meget, meget personligt. Jeg tænker på mandlige kønshormoner, til eksempel testosteron, så ved vi alle sammen, at vi har brug for det. Og det kan vi både gøre fysisk, til eksempel det der med at være mand nok. Eller man ved også til eksempel, dem som har for meget testosteron, til eksempel, som kvinder har det, jamen de får for meget hårvækst. Og, ja. Den har til eksempel, at med vores nuværende viden om, hvordan kæden af endokrine kirtler fungerer, så det ud som, at binyrerne er det første, der viser tegn på træthed. Det er jo det der til eksempel, at om vi går ind i en behandling, så er det rigtig, rigtig vigtigt at tænke på at hjælpe binyrerne også. For at, altså, den bruger vi rigtig, rigtig meget. Når man ser det som dit hus, hele det her, så kan du godt se, at de mennesker til eksempel, som er meget, hvordan skal jeg sige det, kolde, og som, hvordan skal jeg sige det, du ved, fryser på aftenen, og ikke kan få varmen op rigtigt. De vil jeg sige, der kan man gå ind og teste sin binyretræthed og se, om der er noget der med hormoner. Test. Der er en test til eksempel, der man kan tage, man kan analyse af stresshormon. Det er om hormonproblemer, og man har det ved PMS og alt det vi taler om inden PCO og alle de der forskellige ting, og man har nogle forskellige blokeringer og hvad man skal gøre ved det. Det tester for hormonproblemer og binyretræthed. Det er en enkelt spyttest. Igennem mange undersøgelser viser det, at spyt giver bedre resultat end analyse lavet ud fra dit blod. Det er det med at du ved, forstå din krop, og det er nogle rigtig gode tester faktisk. Jeg har brugt en del af dem faktisk. Få et sikkert svar og få at vide, hvad du præcis skal gøre for at hjælpe din krop tilbage til normal tilstand. Det som jeg synes er så, hvordan skal jeg sige det, vigtigt med de her laboratorietester, det er det der med, at vi kan gøre rigtig meget ud fra menneskekundskab og amneseskema og hvad du fortæller mig. Men det der med at finde den rigtige, finde lidt årsagen til, jamen, hvad er der galt? Det er derfor, jeg går lidt hen til laboratorietester, for jeg synes, det er så, det der med at læse det, hvordan skal jeg sige det, at læse det på et stykke papir, det der med, når det fortæller mig, jamen, så ser det ud, og det der skal til. Så der er en, som skriver hormonel ubalance. Hvad gør man ved det? Igen vil jeg sige, af erfarenhed, for at komme tættest muligt og ramme rigtigt, når man har hormonel ubalance, så en hormontest er det bedste at tage. Jeg kan godt give dig homeopatisk medicin, som ikke udrenser, men som opbygger. Det vil jeg, altså det kan jeg gøre. Der er ikke noget problem med det, men jeg vil sige, at for at ramme rigtigt lige med det samme, så er en hormontest rigtig god at tage. Håber det var svar nok. Har efter fødslen næsten fået min krop tilbage igen, men har stadigvæk nogle væskeophobninger i kroppen. Har du en idé, hvad jeg kan gøre for at komme af med den væsken? Hun tager de aminosyrer, jeg har lavet. Ja, hej med dig. Skal vi se her. Jeg vil jo helt klart, når du har født et barn, så er det der med at genopbygge din krop igen. Så der vil jeg helt klart sige en ampulkur. Men jeg vil også finde ud af, hvordan har dit hormonsystem det? Og hvordan var din fødsel? Hvor meget har du slidt på din krop i fødslen? Jeg ved, det er rigtig dejligt, forhåbentlig, at være gravid og føde et barn. Men I skal også tænke på, at det slider rigtig meget på kvindekroppen også. Jeg har ikke været med om det endnu. Men du ved, forstå på den måde, at det er en rigtig vigtig idé at tænke på, jamen, hvordan har min krop det? Så det jeg vil sige til dig, at skulle du gøre noget, som skulle opbygge det fra starten af efter en fødsel, så vil jeg sige, at organic-testen er rigtig god. Eller at om du kun vil have en ampulkur af mig til eksempel tilsendt til dig.
Det kan du også gøre, for så kan jeg jo sætte ind på hormonerne, at opbygge dem igen. For jeg ved ikke rigtigt, for du skriver, at du har væske og væskeophobning i kroppen. Jeg ved ikke, hvorhen hun har det, men formentlig har du det på de steder, som jeg tror, de er, så har det noget med hormonsystemet at gøre. Så du må gerne skrive, hvorhen du har det. Ja, skriver du, at det er du har fået 4 børn, og det er mange, og det er dejligt. Det vil jeg ikke sige noget om, det er rigtig, rigtig dejligt, og børn er dejlige. Det der bare handler om, det er det der med, at hvor meget slider det på kroppen, og det er det, jeg vil gøre noget ved. Så det er måske noget, vi skulle skrive sammen om, eller noget, vi skulle have en konsultation, eller vi skulle gå over nettet, eller et eller andet, at vi skulle bare finde ud af, hvorhen skal vi ramme dig, og der skulle vi genbygge dig igen, så ville jeg helt klart sige, at en organitest var god. Så skriver du, at du har væskeophobning i knæene, og i benene, og i fingrene. Og det er jo typisk nogle af de ting, som... Har du sådan gigtagtige ting også? Har du det? Det må du gerne skrive, om du har. Om du har sådan gigtsmerter, eller i knæene. Skriv du det nu, eller hvad? Det ved jeg ikke. Jo, det gør du. Nej, det har du ikke. Så er der for meget, så vil jeg sige, at lymfesystemet til eksempel, jamen, at du udrenser ikke, som du skal. Så der vil jeg gå ind og sige, jamen, at du skal hjælpe din krop at udrense. Det er ligesom, at din udrensorgan ikke fungerer, som det skal. Der kan være rigtig mange ting, der kan være bilierne, som ikke udskiller, som det skal, men jeg vil helt klart gå ind med en ampulkur og tænke på, at du skal hjælpe din lever og nyre med at tarm til udskiller, på grund af det er vores udskillelsesorgan. Så det vil jeg hjælpe med noget, som passer ind på din krop. Og selvfølgelig hormonsystemet. Din genopbygning, det er noget, vi skal gøre noget ved. Håber det var svar nok.